Endnu gang jeres værter, Torben Chris og Thomas Hartmann. Jesper Juhl! En vred mand. Sjov, men vred. Udtrykket glad jul. Det er ikke ham. Men har jo virkelig ret i det der med, at pigebander udgør et problem for det danske samfund. Altså, det er jo groft sagt 4 pigers vanvittige opførsel, der er skyld i, at vi nu her i Danmark overvejer at sænke den kriminelle lavalder til 12. Til 12! Det er jo sindssygt, hvis vi ender med at bo i et samfund, hvor man kan være stor nok til at komme i fængsel, men ikke stor nok til at prøve rutsjebanen i Tivoli. Men det vil også medføre en sådan ret drastisk ændring i miljøet i de danske fængsler, ikke? De står dernede i rygergården sådan. Så var du Teletubbies i går? Tinky Winky, altså, for... Kan vi enige om 12 år, det er i underkanten? Skal vi lige være enige så langt? Prøv at, så er der, seriøst, så er der 6 år imellem den kriminelle lavalder og stemmeret. Det er 6 år, hvor vi ikke har tiltro til, at du kan træffe et fornuftigt valg, men du skal stadigvæk stå til ansvar for et hvert dumt valg. Det giver ingen mening. Det gør det ikke. Men min ven Simon, han fik faktisk stjålet sin iPhone. Altså, det var så ikke en pigebande, men det var teenage-drenge, og det er lige så slemt, for man må ikke slå på børn. Så han kunne ikke rigtig gøre noget. Det var bare sådan, hey, vi skal have din iPhone. Så var han bare, nå, men det kan jo ikke gøre noget ved så. Værsgo. Det er så urimeligt, at de stjæler den fra en voksen mand. For han havde sgu ikke nogen telefon, da han var på deres alder. Han havde ikke nogen fede gadgets. Han havde muligvis ikke engang noget bip-bip-spil, selvom han ønskede sig det år efter år. Og det er muligt, det er mig selv, jeg snakker om. Men jeg ville... Jeg faktisk synes, det var mere rimeligt, hvis en voksen mand stjal en iPhone fra en 12-årig. Helt ærligt. Bare gå ind og så sige, haps! Ja! Sådan en havde jeg sgu ikke, der er jo på din alder. Nu er det min tur til lige at surfe. Hvordan gør man? Kan du ikke lide? Hvor er drejeskiven? Jamen, det er jo virkelig rigtigt. De har alt for fede ting nu. Altså, for helvede, jeg havde jo ikke... De har kraftigt med fjernstyrede helikopter og fladskærm på værelserne og spillekonsoller med bedre grafik end virkelighed, mand. Altså, det eneste spil, der var færdigudviklet, dengang vi var børn, det var fandme Raflebægeret og Mikado. Altså... De har bare federe legetøj. Jeg ønskede mig som barn i årevis, vores ting stank dengang. Jeg ønskede mig i årevis en radiostyret bil. Og ret beset burde den slet ikke have heddet sådan dengang, fordi man styrede den ikke som sådan. Den tog imod forslag, ja. Og resten af tiden gjorde den mere eller mindre, hvad den selv havde lyst til. Den første, jeg fik, den kunne køre lige ud, den kunne dreje, den kunne ikke bakke, den kunne ikke stoppe. Så hvis man kom til at holde med snuden op ad en væg, så skulle man skynde sig hen og befri den, enten brændte motoren af, ikke? Men den næste, jeg møjsommeligt fik sparet sammen til, den var faktisk værre. Fordi den kunne det hele, den kunne køre lige ud, dreje, bremse, bakke, helt lortet, men kun så længe den var inden for rækkevidde af senderen. Det øjeblik, den var uden for rækkevidde, så stoppede den ikke. Så kørte den. Så man skulle halse efter den for ikke at miste den. Nej, kom tilbage. Jeg har sparet sammen til dig. Var så sindssygt, mand. Det var vores allerbedste legetøj, mand. Vores yndlingslegetøj. Det forsøgte at stikke af fra os, så vi måtte løbe efter. Det var sgu også derfor, der ikke var så mange fede børn dengang. Og det er derfor, I ikke skal stjæle gadgets fra voksne mennesker. Ja, hold jer små fede fingre fra vores mobiltelefoner, mand. Også fordi det er jo rigtigt, hvad Jesper siger. Man må ikke forsvare sig. Nu må man ikke engang slå sine egne børn mere. Så må man da slet ikke slå andres. Det var sgu da anderledes, da jeg var dreng. Hvis man blev taget i at lave et eller andet lort, hvis man stod og var i gang med at stjæle en cykel, og der kom en mand forbi, selv en vild fremmed, så fik man da en på klumpen. Og så fulgte han en med hjem til ens far, og så sagde, ja, han stod og var i gang med at stjæle en cykel, så jeg gav ham altså lige en justerflade. Ja, så ville ens far sikkert sige, har du slået mit barn? Så 1000 tak, så slipper jeg for selv at gøre det her. Jeg har haft lidt med skulderen. Ja, jeg har mange børn. Nu er det jo til fordel for Red Barnet, så vi står selvfølgelig ikke her og argumenterer for, at man skal genindføre revselsesretten. Naturligvis må man ikke slå på børn. Men måske kunne vi lave en ny regel om, at man godt må slå igen på børn. Ja, især på piger. Hvorfor især? Det er da ikke især. Okay, men også på piger. Også dem, som man lige kunne. Undskyld, er du lidt i gang med at skrive på Mention 3, eller hvad fanden sker? Jamen, ja.
Måske lidt, men det er også fordi det er så snydt. Altså fordi det er nemt for dig jo. Du har jo muskler og dyrker kampsport og træner hele tiden, så du kan jo nemt klare en 12-årig dreng. Men jeg vil have en pige. Jeg vil have en lille, tyk 12-årig pige, ellers så synes jeg bare ikke, det er fair. Ja. Det er i sådan nogle tilfælde her, jeg godt kan lide lige at minde jer om, at det er bare jokes. Selvfølgelig skal vi ikke derhen, hverken hvor vi slår på børn, eller hvor vi sænker den kriminelle lavalder, selvfølgelig ikke. Selvfølgelig skal vi ikke det. Det ville være fuldstændig vanvittigt at sænke den kriminelle lavalder. Det ville jo være at skære alle over en kamp. Og straffe alle, fordi at 4 piger, de opfører sig vanvittigt. Det vil være børneracisme. For det vil jo svare til, at man sagde, nu er der en hund af den her race, der har bidt et barn, så nu skal alle hunde af den her race være forbudt, og så er der ikke nogen, der... Altså, det er jo ikke sådan, man styrer et samfund for helvede. Det vil jo være fuldstændig håbløst, hvis man forsøgte at... Men for helvede, hvor bliver man træt. Jeg gider ikke mere fucking symbolpolitiske lort, det hele. De skal sgu da styre befolkningen, ikke lade sig styre, at jeg fucking emigrerer til Rusland. Så er det mindst en anden taber. Vi havde noget mere. Ja, nu bliver vi nok bare nødt til at sætte den næste komiker på. Det er en fyr, der helt sikkert også har en mening om, hvordan samfundet burde være skruet sammen. En af de sjoveste mænd i Danmark.